Der kunne have været død. Så skal, ej, så skal Jackson, oh my god, så skal Jackson komme og give mig mund til mund. Jeg røg ud. Igen? For helvede, jeg skal også have et plaster for resten. Hvad så, bro? Du er fucking dårlig til at køre på dig. Jeg røg ud, mand. Fucking chance up, er det, du fuck? Nej! Oh my god, lad mig køre, lad mig køre. Jeg skal ikke være en del af det der, er det?